Halløjse, goddag, goddag og velkommen til Kevins Vand om fredag. Og i dag, der har jeg så ikke et, webcam på, men jeg håber, det er okay. Og det, vi spiller, det er Surgeon Simulator, så Jeg tror, de fleste af jer nok ved, hvad det er. Det er i hvert fald et spil, som er lidt besværligt, for at sige det mildt. Og nu kan jeg sgu ikke rigtig huske... Sådan... Okay, yes, vi er klar. Så lad os bare hoppe ind i det og se, hvordan jeg klarer mig. Det bliver nok den her. Det er logisk. Det er den, jeg i hvert fald ikke har gennemført, så den tager vi. Okay. Nå, hvad har vi? Vi har en nyere operation. Så er du okay med det, hva'? Ja, du er. Okay, lad os... Der valgte jeg noget mere. Nå. Så skal vi lige se, hvad vi har at gøre med. Okay. Det er organer, det der. Okay, lad mig se. Hvor er leveren hen? Der-ish, tror jeg. Jeg tror, det er den der. Jeg er ikke sikker. Vi kan altid kigge, hvad vi har her. Hvordan ser sådan en ud? Okay, ja. Jamen, så er det ikke den der. Hvor fin er leveren hen, så? Ja. Ingen anelse. Okay. Nå, men det første, vi skal have, det er selvfølgelig noget værktøj. Og... Upsi. Kan du komme her, lille ven? Okay, der er det farligt. Farligt tæt på min, mit håndled. Up. Okay, det var lidt bedre. Så bare forsigtig. Så... ikke overhovedet ikke. Sådan der. Første del. Undskyld, kammerat. Undskyld. Op. Rolig. Op. Undskyld. Sådan der. Godt. Det må være fint nok. Godt. Så skal vi bare have... hvor er leveren henne igen? Jeg er ikke en professor, så her. Ingen anelse om, hvad jeg laver her. Hvorfor rører jeg indtil det her? Jeg er ikke uddannet. I do not know what I'm doing. Men det skal nok gå, håber jeg. Ved det ikke. Tror det faktisk ikke rigtigt. Men skal vi ikke have et eller andet skarpt, som for eksempel den der? Godt. Det her, det skal nok gå galt. Jeg mener, gå godt. Så hvis vi bare skærer her lang tid nok, så kan det godt være, der er et eller andet, der popper ud. Forhåbentlig. Tror jeg. Godt. Kom så. Kom så. Ja. Ja. Nej. Ja. Ja, jeg er i hvert fald ved at tage noget løs her, tror jeg. Måske. Okay, det her det kan godt være farligt. Okay. Sæt lige den ned her. Okay. Ups. Sådan. Okay, måske skulle de have en sprøjle til ham, inden han falder om. Jeg mener dør. Han er selvfølgelig faldet om. Som om vi vil operere på et levende menneske. Jeg mener... på en... person, der ikke er bedøvet. Sådan der. Godt. Det er med dig. Okay. Så langt, så godt. Så... den her overbrugelig. Hvad med... den her tingest. Det her tror jeg virker perfekt. Jeg rammer bare ting ned i den. Jeg ved ikke engang, hvad fanden jeg laver. Så hvis nogen af jer er nysgerrig i, hvad det er, jeg prøver på, så skal I bare vide, at jeg er lige så nysgerrig som jer. Ja, det er meget godt, ikke? Jeg tror faktisk... jeg har tabt en taks ned af hans lever. Ja.
Hvad er det egentlig taget det her? Er det en nyre? Hvad er det egentlig, vi skulle operere igen? De der tingester, ja. I have no idea what it is. Aha. Yes, ja, ja. Skal vi lige have den der væk? Upsi, upsi. Kan du komme op her, lille sak? Sådan der, godt. Hår. Lad mig lige låne dem her. Upsi, upsi. Ah. Ah. Okay, vi tager så bare noget herhen for. Så, er du lidt blad? Blad? Okay. Se. Ja, ja. Ja. Igen, jeg aner ikke, hvad det er, jeg laver her. Så jeg håber, det virker. Na na na. Ups. Ah, den skulle ikke dernede. Upsi, upsi. Ah, det kunne ske for selv den bedste. Na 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 na. Da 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 da. Ah. Sådan der. Smid den lige derhen til den anden. Sprøjte. Nej, sprøjte. Ups, jeg tager sprøjten. Væk med den der. Sprøjte, kom her. Du er brugbar. Jeg skal bare lige klemme min hånd derned. Kom nu, ven. Kom nu. Kom nu. God damn it. Måske hvis jeg jager den her ned, så kunne det være, det virker. Ups, undskyld. Se, hvis jeg bare lige kan få kron-tingesten derned. Åh, få den vippet lille bitte. Ups, it, ups. Åh, det skal jeg også få den bedste, ja. Så. Jeg tror, at snatten er der. Ah. Jeg tror, den var tæt på der. Upsi. Op, okay, han er død. Ja, awkward. Ja. Det var, whoops, ja, yeah. Ingen undskyldning der, simpelthen, det var ikke godt, okay, så, ja, yeah. Lad os prøve igen, whoopsi dupsi, og, der har vi, laser, ups. Sådan. Da-da-da-da-da. Sådan der. Det her, det gør jeg pragtfuldt. Med laseren. Så skal vi bare have det herhen, tror jeg. Sådan der. Haha. Upsi, upsi. Yes. Okay, så langt, så godt. Så skal vi bare... Leon. Ja. Hvor er Leon henne? Ja, se, det er... Det er bedre spørgsmål. Ja? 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 Ja, eller hvad med det?
Okay. Whoops. Okay, lad os lave den lille fine præcisionsskær lige der. Lige, upsie, upsie. Lige, eller? Yes. Yes, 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 yes. Jeg fik noget, men det var ikke det, jeg gider have. Whoopsie, doopsie. Aha, det her det er lidt sværere, end jeg forventede. Bare rolig. Ups, han er ved at dø. Okay, ikke så meget pjat. Sprøjtetid. Ja. Aha. Okay. Og det er det sidste prik. Upsie, upsie. Yeah. Ja. Okay, det er lidt svært med det sidste prik, kan jeg godt se. Sådan. Nej, ikke sådan. Ah. Ja, jeg tror bare, vi ligger den der. Fuck den sprøjter alligevel. Hvem har brug for en sprøjter alligevel? Så lad os bruge den her ting. Okay. Okay, den er farlig. Okay, stå stille. Stå stille. Stå stille. Rolig. Godt. Det lyder som tandlægen, det her. Jeg kan ikke lide den her. Okay. Ja. Måske kan vi bruge den blyant til noget. Eller kuglepinden. Vi tager kuglepinden. Så Ja, den hjælper ikke til noget. Hvad med skeen? Nej, jeg skal have skeen. Giv mig skeen! Op, okay. Fuck skeen. Vi ikke brug for skeer her! Nej, okay, vi mister en af dem. Jeg fandt mig kun brug for en, ikke? Boop. Fikset. Så Metal! Ups. Okay, vi prøver skeen igen. Så. Jeg skal nok komme et eller andet ud af det her. Forhåbentlig. Jeg ved det faktisk ikke, men man kan altid håbe, eller? Op. Okay. På et tidspunkt, vel? Ja. Sådan der. Ja. Whoopsie, whoopsie. Haha. Vi prøver bare igen. Sådan der. Den sidder godt fast. Okay. Så lige sætter den ned her. Vi skal ikke se, om vi kan bare hive den ud. Se! Boop! Det gik da pragtfuldt. Nå ja, det var ikke det, vi udskiftede. Whoopsie doopsie! Ja, det er awkward.
Kliven her. Det kan være, at vi skal lave... Upsi-dupsi. Op. Okay, pas på med den kliv, Kevin. Sådan der. Så kan det være, det er okay nu. Okay, whoopsie. Vi fik en klovl. Det er det vigtigste. Vi gjorde prøvet. Og det vigtigste er, at man prøver. Nok bare ikke på en operationsstue. Jo, oi, by. det skal nok gå. Her, du får mit ur. Se, har du ikke meget bedre nu? Jo, du har. Ja. Kan vi skifte radio på den ting? Næh, det kan vi så ikke. Hvad har vi så, vi kan prøve? Hvad gør den her sprøjt? Har jeg prøvet den endnu? Den gør da ikke noget. Ups. Ja. Ja, han er død. Han er helt sikkert død. Han er færdig. Kapit. Lad os prøve skeen igen. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør. Men jeg lader som om, jeg ved det. Og det er det vigtigste inden for at være... Åh nej, nu mister jeg min skin. No! Ski, kom her. Ski, nej, ski. Nej! Nej, men jeg giver op. Kan jeg stikke mig på den her? Ja. Ups, okay. Han død. Dead. He's dead. Meget død. Så, ja, håber I fandt videoen underholdende. Og ja, så næste fredag, der skal jeg nok prøve webcam på igen. Og ja, sådan gør, som I er begyndt at gøre som normalt. Så ja, men kan I hygge alle sammen, og farvel.